Op og sidde. Kom, sæde på. Sæde på. Ja, rigtigt. Godt. Ikke tættere her, hva'? Rigtigt. Godt. Stille. Godt. Og deroppe. Nu kan jeg godt forestille mig, at jeg har været på det kursus. Super flot, Jannik. Super flot. Rigtig, rigtig fint, Nejde. Dejligt. Godt. Ja, kan vi lige få en volt mere der, du? Den kan overhovedet her og spise hovedet ned der. Lige få den rose spind på plads, inden den får lov. Er der trap nu, hva'? Ja. Sådan der. Godt. Ja, vær lidt på, du.